første dag overstået, og det var jo en fantastisk ting at være ude og møde Jonas. Det gik rigtig godt, men i morgen så står den på Esben. Og han er altså også rigtig god, det glæder jeg mig til. Esben er gademusikant. Og sammen med sine brødre har han et band, der har rejst verden rundt og spillet på gader og stræder. Og det er der også på grund af musikken, at Esben er i Grenå. Det kunne jo være, hvis de spiller et eller andet, jeg kender, så kunne det være, at jeg bare sådan helt irriterende skulle dukke frem med min guitar og så blande mig i deres sæt. Well, folks, it's a story about Minita Mucha. She was a rich She was the rose, the toughest straight, but man, he had a heart as big as a rain. Jeg er da vant til, at der er mange mærkelige folk, der vil det ene og det andet, når man står og spiller på gaden. Men det er jo mærkeligt ikke at vide, hvad der foregik. Jeg havde det så sjovt med den overraskelse. Jeg var helt lige i mit æs. Det var så spændende, som det skulle være. At der kommer en og spiller med, og hun virker bekendt, og kamera og alt muligt op i hovedet. Det var det lidt pudsigt. Jeg synes, han er den fede type. Man kan ikke lade andet lige være oppe og køre over ham som person. Hej, Esben. Hej. Jeg hedder Marie Frank. Fuldstændig showman og fed energi. Vi spiller en af mine sange, Train, som vi har spillet meget på gaden, og så falder hun bare ind og spiller med. Og det fungerer faktisk meget. Det fede ved Esben, tror jeg, at han kunne være en rigtig fed legekammerat. Altså. Han har ikke bare ja-hat på, altså han er simpelthen klædt i heldragt af ja-hat.